sammen. Hvor er det dejligt at se jer i virkeligheden. Der er så meget, vi skal nå. Det er den største og den sværeste cirkusforestilling, vi nogensinde har skulle lave. Og derfor er der så mange ting at øve sig på. Og vi skal lære alle mulige slags danse, og vi skal lære alle mulige slags forskellige numre. Og derfor så føler jeg hele tiden, at åh nej, kan jeg huske det? Så jeg er mega nervøs. Men når vi er færdige, når tiden er gået, og vi starter med cirkusforestillingen, så kan man godt begynde at glæde sig, fordi det bliver da vildt! Jeg har fået besked på, at jeg skal lave et cirkusnummer, der handler om tiden. Og tid er jo nærmest umulig at lave cirkus om, fordi man kan ikke smage den, og man kan ikke se den, og man kan ikke lugte den. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise det hele frem, og jeg ville faktisk gerne vise det frem lige nu, hvis jeg fik lov. Men det vil jeg ikke få lov til, fordi så står der en mand med en stor hækkesaks derovre, som ville klippe skægget af mig, hvis jeg sagde det. Så jeg holder det hemmeligt, og nu bliver jeg altså nødt til at løbe ind til at prøve den igen, fordi ellers så når jeg ikke at lære alle dansene. Hvad var det? Det var noget med... Hej, hej.